på Nearby. Og det er faktisk ved samme pokestop en gang til. Men hvis jeg lige kan finde War Turtle, så jeg kan begynde at optage lidt, så kan I også se, at det er også lige midt på en bro. Lige mellem to steder på vandet. Så vi har broen her. Vi har en løve der med lidt vandløb. Og vi har løven her på den anden side med lidt vandløb. Så det er egentlig meget passende, at endnu en gang har vi en Pokémon, der bevogter en bro. Så jeg må hellere se, om jeg kan fange War Turtle her. Så jeg får lov at komme forbi. Åh, den er ildrød, den der, så det er vist nok ikke en Great Ball, jeg skal bruge på den War Turtle. Vi må nok hellere ud i en Ultra Ball. Bare for ikke at jeg skal spille alle mine bær, så lad os så give den en Raspberry også. Og blev den der orange. Det vil hjælpe en del, hvis jeg så også skal finde ud af at ramme det. Sådan. Som I kan måske huske fra min første video med Pokémon Go, så er der nogle forskellige ting, der fører chancen. Og man kan faktisk følge en lille smule med i, hvor stor chancen er for at fange Pokémon ved at kigge på de her farver. Fordi hvis den er helt blodrød for eksempel, så er der en meget lille chance, så er der under 25% chance for at fange den. Hvis den er i den modsatte ende, hvis den er grøn, og hvis den er rigtig grøn, så er der over 75% chance for at fange den. Og så kan den være alt indimellem, så den kan være en lysgrøn, sådan når den er på vej ned imod den gule. Den kan være gul, som er lige omkring 50% chance for at fange den. Og så kan den blive længere hen, så kan den blive sådan lidt orange i det, den kan blive rød. Og så kan den være det helt ildrød eller blodrød, hvad I nu vil kalde det. En anden ting, der er lidt ikonisk her for Sokosparken, det er de her ørne, der er på nogle statuer heroppe. Jeg skal simpelthen kan finde en close-up lige om lidt, når jeg fanger en anden Pokémon. Og de er selvfølgelig rigtig pæne, og nu har vi en Staryu, der står i vejen. Så det må vi hellere fange, så vi kan få lov til at komme videre. Ja, det giver den altså ikke lov til. Skal vi gå en lille smule tættere på, så vi kan få et lidt større billede af en af ørnene herovre. Der kan I se nogle af ørnene i baggrunden. Giver vi lige en raspberry, så vi kan fange den helt. Den ser da lidt sjov ud, den Pokémon der. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal kalde den. Er det så Polydog, eller er det Psywag, eller hvad skal vi kalde den? Jeg ved ikke, det ser lidt komisk ud. Det ligner Polywag at få en hat på, og et næb i siden. Nå, nej ja. Drejer lige vasen, som der slet ikke står her mere. Skal jeg vise jer, hvor jeg mener. Nå, Psyduck'en gad ikke at blive fanget. Skal jeg vise jer, hvad jeg mener med den her vasenslægge her. Jeg står her. Altså, der er en statue nede i baggrunden, men altså, der er ikke nogen vase nogen steder. Så jeg tror, det er en af de Pokestops, der blev lavet allerede inden Pokémon Go kom ud. Fordi jeg har aldrig set den vase. Men vi er glade for, at der er et Pokestop, for så er der jo tre Pokestops tæt på hinanden. Så det er jo ganske udmærket. Nå, men imens jeg alligevel skal på en lille rundtur over til den her Abra, så vil jeg lige vise en af de ruter, som jeg gik rigtig mange gange i sommer. Det var sådan, at når jeg manglede Pokeballs, eller jeg manglede items, nogle andre ting, så kom jeg her til Sokosparken. Og det gjorde jeg både fordi det var tæt på, og fordi jeg kunne besøge min farmor samtidig. Men fordi jeg kunne simpelthen
gå i et resttempo, og så kunne jeg nå 6 pokestops på 5 minutter. Så jeg kunne gå rundt, jeg kunne gå over til den, der er heroppe, hedder Prins Paris. Han er midt ude i vandet, så nu jeg lige går i gang med Staryu her, så kan jeg vise. Han er midt ude i det hele, om bag de to træer herover. Nu lige går lidt til siden, nu kunne være, at jeg kunne finde ham. Lad os se, om jeg kan finde ham. Jeg ved ikke, om jeg lige kan nænde ham derinde, der er en hvid statue inde bagved der. Jeg kommer ikke til at komme tættere på ham, for jeg har ikke lyst til at hoppe ind over vandet eller noget som helst. Så vi fanger lige Staryu for en god ordens skyld. 748 er også en rimelig høj Staryu. Lad os se, om den gider at blive sin bold. Jeg håber ikke, at mikrofonen opfanger alt for mange lyde fra min paraply. Jeg render altså selv rundt i regnvejr og spiller. Egentlig en lidt skørt af mig, men jeg skulle i Sokosparken, og så skal jeg lidt regnvejr, jeg kan jo ikke min plan. Sådan der fik vi Staryu. Så jamen, jeg gik over til, til vandkanten her, som I kunne se jeg filmede fra lige for et øjeblik siden. Fordi så kunne jeg nå ham her, Prins Paris her, og svinge ham. Så gik jeg videre, lige ud, ind over midt over græsplænen, ind over stien, over til den, der hedder Kvinde og Barn. Og så kunne jeg gå lidt videre ned fra, fra Kvinde og Barn. Nu skal jeg gå ind og fange Sendus, så jeg kan vise jer, hvad jeg mener. Der er en bro dernede bagved, og Kvinde og Barn nede bagved. Så går jeg ned langs med kanten. Ind over har Selus der, den lille hvide i midten her. Det er vores Selus-kultur. Jeg skal nok fange en Pokémon tættere på lige om lidt. Gik jeg bagom, ned bagved, og det er dernede ved broerne. Dernede ved broen, hvor at løverne og ligger længere nede der, hvor at, hvad hedder de, ørnene de er henne. Så det var der en lille rute, en lille gårute, jeg gik på cirka 5 minutter. Så her, der var Abra også, så er vi tættere på det. Så er jeg ned til, til Kvinde og Barn, lidt rundt, over til Selus, og ned tilbage til de tre Pokestops, hvor at, jeg var lige før. Her har vi så vores pokestop med mor og barn. Jeg ser, hvis nu jeg står stille, så kan det være, at vi ikke kan gider at fokusere på det. Sådan. Og jeg fanger der lige en Sentret, nu vi er her alligevel. Og lige for en god ordens skyld, her er pokestoppet med et billede af det, hvor det er knap så pænt. Ej, det er vist blevet lidt beskidt, kan jeg se. Jeg tror, hvis lige jeg tager mit kamera og giver lidt mere optagelse eller noget lidt pænere. Så kunne jeg vise jer et lidt pænere optagelse af statuen. Det her er Kvinde med Barn, pokestoppet, som vi kører på. Og det er da egentlig en meget pæn statue. Nu har det jo regnet, så nu er det blevet, nu er den blevet ren. Så pæn og ren, og den er også rimelig velholdt. Så jeg vil gå videre. Det foregår hen ad stien, op ad broen og ned til pavillonen, helt ned bag ved alle træerne. Endnu en gang nede ved pavillonen. Og som jeg sagde lidt tidligere, det er jo altså hernede, der bare er Magikarps. Hver gang du kommer over, der er vandpokémoner, der er vand i baggrunden, der er en pavillon. Og jeg vil da lige gå ind i læ. Sådan så ikke jeg skal tænke på, at min mikrofon og min mobil den bliver våd. Og nu kommer der en lille smule runge, kan jeg høre. Ja, det håber jeg ikke er så galt i jeres ende. Jeg vil da sætte mig til at fange nogle af alle de her Pokémon. Har en Magikarp her først. Så hvis I undrer jer over, hvorfor jeg har min tre Gyarados, der er fuldt powered op, og jeg stadig har masser af candy og kan lave mig en til, og jeg faktisk næsten lave mig to til, så er det altså derfor. Hele sommeren, hver gang jeg har manglet items, hver gang jeg lød tør for Pokéballs og så videre og så videre, så har jeg altså været hernede i parken, og det ville være åndssvært andet end at gå ned og fange en hel masse Magikarp. Så I kan se, jeg har 711 Magikarp candy. Så jeg kan da lave nogle stykker efterhånden. Thank you.
Nu er jeg taget til Texas Ranch for at snakke en lille smule med om, hvor stor en chance der er for at fange den Pokémon, der står lige præcis foran jer. Måden I kan se det på, hvor stor en chance der er for at fange den Pokémon, der er foran jer, det er ved den her cirkel, der bevæger sig. De tre farver, I skal bruge fra start af, og de tre farver, I skal tænke over, det er en rød farve, en gul farve eller en grøn farve. Så er ligesom en lyskurve, når I skal køre i bil, eller hvis I skal gå ind over vejen. Hvis den er rød, så er den tæt på de 0% chance for at fange den, det vil sige, at der er en meget lav chance for at fange den. Eller hvis der er den helt modsatte ende, og den er grøn, så er den meget tæt på de 100% chance for at fange Pokémon. Så er der den inde i midten, det er gul, og det er omkring de 50% chance for at fange Pokémon. Jeg er helt sikker på, at jeg allerede havde en god idé om, at når cirklen den var rød på Pokémon, at den var svær at fange, og når cirklen var grøn, så var den nem at fange. Men nu får I nogle deciderede tal på det, og hvordan I kan ændre på nogle af de her ting. Hvis ikke I har set den forrige video, jeg har lavet med, hvordan vi bedst fanger en Pokémon, så vil jeg klart anbefale, at I går tilbage på min kanal og ser den, fordi den vil helt klart hjælpe jer med at påvirke, hvor nemt eller hvor svært det er at fange en Pokémon, og hvad I kan gøre for at gøre det nemmere for jer selv. Nu har jeg ikke nogen Pokémoner her, som der egentlig er svære at fange, fordi at så ville det have været en anden farve ring på alle de her Pokémoner. Jeg havde savnet lidt en Pokémon med en orange eller måske lige frem en rød ring, fordi så kunne jeg vise jer præcis, hvordan I får den til at skifte farve, og at den rent faktisk gør det her i videoen, mens jeg optager. Så jeg klikker lige videre rundt på nogle af de andre og ser, om du skulle træffe hver en af dem, der er lidt højere CP, sådan så den er en lille smule svær at fange. Alle Pokémonerne, de har en vis chance for at blive fanget, afhængig af, hvad for en slags Pokémon de er, og hvor høj CP eller hvor højt level de er. De sværeste Pokémon at fange er sådan nogle som Dragonite eller de fuldt udviklede starter, som har en basis chance for at blive fanget på omkring 4%. Det er rigtig lavt, og der er selvfølgelig ikke nogen, der undrer sig over, hvorfor de skal være så lavt. I den anden ende, og i den nemme ende, der er sådan en som Magikarp. Det er en af de allernemmeste Pokémon at fange, og har som udgangspunkt 56% chance for at blive fanget. Alle de her ting kan jo selvfølgelig påvirke og gøre større, og det er det, I skal se den forrige video for at ligesom se, hvordan forøger vi den her chance for at fange. Nu tror jeg, har et eksempel på en Pokémon, der ikke er helt grøn på den cirkel her. Ja, lige præcis. Den her Pidgey, den har en gul cirkel, og måske lige frem over til det orange. Det vil sige, det giver mig en idé om, at det er omkring 50%. Nu er den hen mod den orange eller røde side, så det er faktisk under 50% chance for at fange den. Men en af de ting, jeg kan gøre for at øge min chance, og som I kan se direkte på cirklen, det er ved at skifte min bold. Så hvis nu jeg skifter min Pokéball om til en Ultraball, nu har jeg ikke tænkt mig at bruge en Ultraball, men for at vise jer det, så skulle den gerne skifte farve, så nu er den ikke så orange mere. Nu er den ligefrem grøn. Hvis nu jeg ikke havde lyst til at bruge en Ultraball på en Pidgey, det regner jeg ikke med, at der er nogen af jer, der har lyst til, så kunne man gøre noget andet. Så nu går jeg lige tilbage til Pokéballen igen, sådan så I kan se farven, den er blevet den her gule-orange farve igen. Så kan I give den en Raspberry, og så lægge mærke til, hvad farven den er nu. Sådan der. Nu er den nemlig blevet grøn igen. Den er ikke helt mørkegrøn, så vi er ikke helt oppe i nærheden af de 100%, men den er kommet godt deroppe af igen. For lige at vise det endnu en gang, og for at den ligesom sidder helt fast, tager jeg lige Ultraballen frem, og nu skulle den være rigtig grøn. Lige præcis. Nu er den helt næsten mørkegrøn, så den er helt oppe at være omkring de 100%. Hvordan farverne og procenterne de fordeler sig, det har jeg både lavet i thumbnailen på den video her. Jeg vil også lave et link til det i description, og hvis jeg kan finde ud af, hvordan jeg redigerer det, så smider jeg det også ind på skærmen nu. Så jeg vil fange den her Pidgey, og en anden ting, I ikke kan se på den her cirkel, det er alle de andre bonusser, som jeg har snakket om i den forrige video. Det vil sige, om I laver en curveball, om I har en medaljebonus, eller om I laver en nice, en great eller en excellent throw. Det er jo ikke noget, den kan tage højde for, før I allerede har lavet kastet, så derfor kan I ikke se det i bonussen på farven og for at fange den her Pokémon.
Den her, den har også en lidt gul cirkel, som vi kan se derinde. Og for lige at gentage det hele, og for at kigge for at se det en gang til, så vil jeg prøve at give den en raspberry, og så skulle den gerne være grøn. Og hvis ikke den allerede er grøn, så skifter jeg til en ultrabol. Lige præcis, nu er den blevet lidt mere grøn. Den er ikke helt så tydelig grøn. Det er lidt sådan en meget lys grøn. Så for at få den helt klar grøn, så tager jeg lige en ultrabol frem. Og nu kan I se, nu den grønne farve meget tydeligere. Jeg har ikke lyst til at bruge en ultrabol på en goldine, så jeg går lige tilbage til en pokeball og fanger på den måde. Så vil det selvfølgelig hjælpe at fange, hvis jeg rent faktisk kunne ramme den. Sådan. En sjov ting, jeg lige vil fortælle jer her om Sokos Parken, det er, at nogle af alle de her bænke, der er i parken, de er sponsoreret. Så den her bænk, den er for eksempel sponsoreret af Bent Nordahl El. Så det er en af de mange bænke, vi har herinde. Par flere sponsorerede bænke her. Den her står der købmandsbar på. Lidt close-up her af en af ørnene her, fordi at de er simpelthen for fede til ikke at vise jer en lille smule mere. Så det er sådan her, de ser ud. Og det er sådan en lille, det er jo ikke en pavillon, fordi der er ikke noget tag overhovedet. Men det er sådan et lille område, hvor man kan, gå op og være. Nu skal jeg lige gå op for jer, så I kan se, hvordan det er. Og vi er så heldige hernede, at der er lys om aftenen. Og det er sådan en af de steder, hvor at man kan sådan sidde og hygge sig lidt, når det er værd til at være udenfor. De her bænke er dog ikke sponsoreret, men sådan det er jo. Og så kan man sidde her med alle de ørne her og sidde og føle sig helt kongelig. Sidde og kigge ned på resten af haven. Desværre, og som I måske kunne høre lige der, så er det altså også lige ved siden af vejen. Så det er måske ikke det mest hyggelige område, men det er meget sjovt lige at sidde her en gang imellem. Og har man en madpakke, og man lige skal holde en pause, så er det et rigtig fedt sted. Det er så her, at jeg vil takke af. Det begynder at blive et rigtig møgevejr, det begynder at blive rigtig koldt. Så selvom jeg har både hue, halsterklæde og handsker på, så begynder jeg at fryse rigtig meget nu. Jeg har også brugt størstedelen af min eftermiddag herude nu, og har fået optaget en masse ting, både med lidt skulptur, lidt historie og nogle pokémoner, som I selvfølgelig har set lige før. Jeg håber, I nød det, selvom der ikke var nogen sådan specielle pokémon at fange. Men I har fået en lille rundtur i Sokos Parken med lidt historie, lidt billeder og et par seje skulpturer, ligesom som nogle af dem her. Så I må hygge jer derhjemme, og hej med jer. Inden jeg slipper jer, så er der noget, jeg lige bliver nødt til at fortælle jer. Der er nemlig sket noget i mellemtiden, fra jeg filmede den her video i søndags, og fra jeg sidder i dag og redigerer dag 2. Der er kommet et nyt event i Pokémon Go. Eventet hedder på engelsk Water Festival, og jeg linker også til det nede i description til dem af jer, der gerne vil læse om det på engelsk. Men jeg vil også forklare det på dansk her. Selve eventet er i forbindelse med, at man gerne vil have en masse opmærksomhed på dem, der altså ikke har adgang til vand til daglig. Det er jo ikke alle, der er så heldige som os i Danmark, at vi bare lige kan gå ned på et badeværelse eller ud i et køkken og få en masse frisk vand. Så eventet er for at få noget opmærksomhed på, at man kan donere eller hjælpe nogle af dem her, der ikke har frisk vand i hverdagen.
I Pokémon Go, der betyder eventet, at der er vandpokémoner over det hele. Det har I helt sikkert lagt mærke til, men hvad der er endnu mere vigtigt ved det event her, og som der står lidt mellem linjerne, hvis I læser det på engelsk, det er, at der er også en øget chance for at fange Lapras i de områder, som der allerede er vandpokémoner i. De områder, som jeg kender og som jeg har besøgt på Sjælland, det er Rødvig Strand, det er Sogårdsparken i Strøvede, det er Køge Havn Marina, og så selvfølgelig inde i København ud til vandet og alle de her kanaler rundt omkring i byen. Eventet det slutter på onsdag i næste uge, det vil sige den 29. omkring kl. 21, så det er bare ud at fange en hel masse vandpokémoner og måske være heldig for jer at finde en Lapras, måske 2-3, mens der er tid og mens det ventede det kører. Med den samme opdatering er der også kommet et nyt udseende til Magikarp og Gyarados. Det har I sikkert set, og I har med garanti hørt, at den første shiny Pokémon er kommet i spillet. I kan nemlig være så heldige, at I møder en shiny Magikarp, eller vel at mærke, I fanger en Magikarp, og den bliver lavet om til en shiny Magikarp. Det fungerer på samme måde som Ditto, det vil sige, I ved det overhovedet ikke på forhånd, men lige pludselig så fanger I en Pokémon, og den bliver lavet om til en shiny Magikarp. Det er selvfølgelig kun Magikarp, der kan blive lavet om til det. Den allersidste ting, jeg vil fortælle jer, det er, at de endnu en gang har gjort, så vi kan få et garanteret evolution item på vores 7-day streak, når vi svinger de her Pokestops. Så hvis ikke I forvejen holdt jeres streak kørende og ude hver dag og svinge et Pokestop, så er det helt klart værd at begynde på det igen, fordi når ansigten, som der laver spillet, fandt ud af, at det var alt for sjældent, man fik de her evolution items. Så nu er det ud, sving nogle Pokestops, fang nogle Magikarps og nyde alle de her vandpokémoner, måske Lapras, der er over det hele, imens eventet kører. Jeg har lidt travlt i weekenden, så I må have en god weekend. Hej med jer, og vi ses.